Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag har jeg købt sådan en her inde i byen, og det er sådan en squishy, en hvor man, det er sådan noget slim, hvor man kan lave squishies ud af det. Og jeg ved ikke, hvad for en jeg har fået. Man kunne få mange forskellige. Man kunne få æble, pære, banan, og så var der også en eller anden, den kan jeg ikke lige huske. Men ja, lad os så se, hvad for en jeg har fået. Okay, så jeg tager bare lige det hele ud. Så den var bare inde i sådan en her boks. Fordi det var de der, hvor man skal sådan dreje rundt. Okay, det første er en pose. Jeg tror, at måske det her det er bare til sådan squishien, når den sådan er færdig. Så er der instruktioner. Jeg har fået banansquishien. Okay, så er der sådan en her cellphone strap. Jeg tror, det er til at putte i den. Og så er der sådan en her, jeg kan ikke huske, hvad de hedder, men det er sådan nogle til at putte i. Så dem tror jeg, man skal putte i, når man laver den. Okay, og så står der nummer 2 og nummer 1. Så er det sådan et slim. Okay, lad os lige læse Okay, det første, jeg skal gøre, er åbne pose 1. Form den som en banan. Okay, så det er pose 1. Og jeg har en saks. Okay. Så det er herinde. Og så skal jeg forme den som en banan. Og jeg har sådan en her til at putte den på. Okay. Så nu ligner det sådan. Okay. En banan. Okay, hvad er det næste så? Nummer 2. Åben pose 2. Put det i enderne af bananen. Så er det sådan det der ude, det grønne ude siderne. Jeg kan lige putte den her i, fordi at, ja, det er bare sådan, så sidder den fast. Okay, så jeg tror bare, man skal sådan stikke den ind i. Sådan her. Så. Og nu skal jeg så putte den i ovnen i 2 minutter, så nu går vi ud og gør det. Jeg lægger den bare lige der, og så skal den ind i ovnen i 2 minutter. Okay, nu er den så færdig, og okay, den er lidt varm. Okay, og så tager jeg den lige ud. Den er blevet flot. Okay, nu lader den lige køle af, og så kommer jeg lige tilbage. Okay, nu er jeg så tilbage, og nu er den blevet kold, og den er blevet virkelig flot. Og ja, den blev sådan mørkere, når den kom ind i ovnen, og den ser bare sådan her ud. Jeg synes, den er blevet ret god. Jeg synes, jeg gjorde det ret godt. Og det her er den sådan squishiness, eller hvad man kalder det. Den er faktisk ret squishy. Og så har den jo den der, som jeg havde puttet i. Og jeg tænker også lige, at vi kan putte cellphone-strippen i. Så den kan jeg lige putte i. Og så var der den her pose. Og så kan jeg putte den dernede i. Og så har jeg også lavet en banan-squishy. Og ja, det her, det var så bare for den her video. Det var sådan en lille ting, jeg havde købt ind i byen. Og hvis at I gerne vil have, at jeg køber nogle flere af dem, så like den her video. Og så kan det være, at jeg laver nogle flere af dem her, med, hvor jeg laver nogle squishies. Så ja, hej hej! Okay, det her, det var så egentlig alt for den her video. Jeg håber, at I kunne lide den her sådan lidt mærkelige video. Hvor at jeg sådan lavede som om, at jeg lavede den her banan squishy, fordi at jeg havde set en, der hedder et eller andet Boba Tea Forever, eller sådan et eller andet. Hun havde lavet sådan en video, hvor hun lavede sådan en ud af sådan et eller andet lær. Og så ville jeg prøve sådan at gøre det med slim. Og ja, jeg synes i hvert fald, det var ret sjovt, og håber, at I også synes, det var en sjov video. Så ja, jeg håber, at vi ses i min næste video. Hej!